What? Hvad var det? Ståler ham her. Men jamen, jeg har allerede mistet... Oh my god, man. Vi er nødt til at poppe alt her. Det er pop også alt. Nå tog du oven på magen. Magen er stunt her. Mage stunt. Hey, pot. Den dræber sig selv her. Jeg shipper priest. Dræb pot. Jeg hørte det der. Jeg hørte den her gang. Nice. Hvor er det hjerne, det vi vinder den der? Helt seriøst. Ja, det er hjerne, det vi vinder den der. Jeg fik psyko meget skade for den der fucking Demon Hunter.